sker der? Ja, vi har tænkt os at spille noget arcade, nogle forskellige games. Og bagefter spiller vi så lidt Egg Wars, ja. Og vi har prøvet, vi har fikset det hele. Problemet er bare, at Adam er virkelig lav, men det er noget med Skype, som vi nok skal få ordnet, men det går bedre og bedre. Ja, det gør det faktisk. I starten kunne vi ikke engang recorde games, så lærte vi at recorde games, så kunne vi ikke få Adam med, nu fik vi Adam med. Ja. Kom lige, kan du se mig? Ja, hvor er du? Ja. Hey, du se her. Du er en grim edderkop. Hey, vælg, jeg skal lige prøve noget sjovt. Bare stå stille, okay? Prøv bare lidt stå stille. Kig op. Lav parkour med mig. Jeg er din slave. Godt, så passer mig godt så. Hej. Nå, okay. Nå, kom. Vi tager Hourglass. Der er ikke nogen andre server i verden, der har det her spil. Kom. Hvor er du? Jeg er død. Ja, kom så. Herover. Gas, mand. God hund. Ja, kom herover. Ja. Jeg vil dig. Kom her. Ja. God hund. Dygtig. Jeg skal sidde oven på dig. Nej. Kom. Det er fordi, jeg har købt det for ægte money. Nå, okay. Vi tager... Der er... den der. Jeg skynder. Ja, nåede vi det? Okay, fedt nok. Det er et timeglas. Man er fanget inde i et timeglas, og så skal man bare overleve. For hvad? For sandet, der falder. Der. Det er ordentligt vildt, det her game, jeg sværger eller sådan noget. Jamen, kigger man så op, eller hvad? Jamen, prøv at kigge op. Er man nødt til at kigge op hele tiden? Nej, det er du ikke. Det er bare ordentligt sjovt. Jeg elsker det her spil. What? Og der falder også nogle gange kister. Og uden kister kan du ikke vinde det her game. Min kiste, super. Jeg fandt en skovl. Awesome. Jeg fandt en chestplate med fire protection, den 2. Og jeg derude til videoen, I må virkelig undskylde, min lyd den fucker en lille smule, det er sådan, som I kan høre. Jeg gør alt hvad jeg kan for at få det fikset, det må I virkelig undskylde. Jeg håber I kan leve med det. Hvis I ikke kan, så lav en kommentar. Bare lad være med at tage subscribing væk. Og vi gør alt hvad vi kan for at få en god YouTube video, YouTube kanal, god det hele. Der er altid komme der. Vi overlever altid så langt nemlig. Altså jeg har lyst til at give dig den her, men jeg kan ikke give dig den. Altså man må ikke snyde ting. Nej, men jeg kan bare ikke finde noget. Der er kister over det hele. Hvad? Der er kister over det hele. Der er også lava. Ja, men der kommer... Jeg faldt ned. Jeg dør. Skal jeg komme og redde dig? Ja. Jeg kommer op. Hvad skete der? Jeg brænder i helvede. Au. Og sådan der. Der ligger en kiste der, du kan tage. Som jeg lige har ødelagt. Diamond. Diamond? Var det dig? Nej, det var dig selv, der gik ind i det. Kom igen. Jeg fik ellers diamond sko. Hvad gjorde du? Tror du diamond? Diamond. Spiders. Nej. Okay, hvor er du henne? Jeg er inde i mig. Au! Den skød mig ind i lavaen. Dum edderkop. Hvor er du? Jeg bliver nødt til... jeg nåede lige at overleve. Jeg kigger på dig lige nu. Jeg har 1 HP tilbage. Nej, okay, jeg har 3. Det er fordi, den der spider skubbede mig ind i lavaen. Og så brændte jeg, og så spiser jeg guldæble. Okay, der er ikke nogen kister lige nu. Jo, der er en oppe på noget sand. Der er en lige der. Lige der. Diamantsko. Fedt. Jeg er fuld armor. Okay, der er en kiste lige der. Guldbukser. Jeg skal bare bruge nogle guldæbler. Det er sådan det vigtigste. Au. Nej, for helvede. Når jeg har fire protection lige nu i 17 sekunder. Guldæble. Skeletons. Du guldæble? Ja, nej, der er skeletter nu og edderkopper. Nej, for helvede. Tag guld og spise guldæble, nu gør det hvad så? Nej, jeg spiser det, når jeg er tæt på at dø. Nej. Jeg har ikke mere skovl. Jeg bliver nødt til at finde skovl nu. Hvad skete det der? Jeg hackede eller sådan? Der er 2 kister hernede. Ender Pearl. Bagpå. Ved du godt, man snart får en uendelig skovl, og så skal man slås? Nå. Skriv du? Er det dig, der skriver til mig? Nej, der er 5, der spiller sig bag. Der er en kiste lige bag dig. Jeg dør. Hvad så, der er en bueskytter. Lige sådan noget, der er en der er en, der ringer til mig på Skype, jeg lægger lige på. Jeg gider virkelig ikke at snakke med andre lige nu. PvP is now available.
Nu kan man slås. Okay, jeg har fået en ting til at slås med. Hvad er det? Jeg så der er monstre over det hele. Det er helt propfyldt med monster. Skal jeg lige dræbe ham her? Ja. Jeg mangler. Spis sekunder. Nej, jeg er fuldstændig fucked. Dør? Nej, jeg dør ikke. Det er bare, der er kaos. The Wither has... Der er to tilbage. Okay, prøv at kigge, der er kommet... Bossen er kommet. Der er to tilbage. Jeg vandt! Ja. Jeg vandt kraftedeme. Godt lavet alle sammen. Godt lavet. Ja, tak. Jeg fandt 150 XP og det hele. Nå, vi ses. Hej hej. Ej.